Velkommen til CFL's webcast-serie Ledelsesrummet. I dag skal vi tale om, hvordan træffer man i virkeligheden vigtige beslutninger. Og til det formål, der har jeg inviteret min kollega, chefrådgiver Peter Friis. Velkommen. Tak for det. Peter, du er jo en erfaren konsulent, rådgiver og har været med i mange forskellige processer rundt omkring i offentlige og private virksomheder. Og du bevæger dig jo sådan typisk i feltet omkring direktionen, og har din gang i direktionslokalerne, og bliver jo så mødt en gang imellem med en forespørgsel, der kunne handle om at sige, vi er i nogle overvejelser, om det vi gør lige nu er det rigtige i forhold til vores strategi, i forhold til vores kultur. Vi har egentlig brug for at blive klogere og have et bedre beslutningsgrundlag, for at vi kan netop træffe nogle kvalificerede og gode og rigtige beslutninger. Hvordan, hvis man nu forestiller, at vi går ind i en stor organisation, det kunne jo være en kommune for eksempel, hvordan vil du gribe sådan noget an? De har brug for at få et overblik. Ja. Jamen, jeg tror, jeg vil fremhæve faktisk en konkret situation. Altså, vi har arbejdet med en sådan mellemstor dansk kommune, der har lidt over 40.000 indbyggere. Ja. Og deres situation var den, at der var kommet en borgmester til. Han sad i sin første rigtige periode, og der var også blevet ansat en ny kommunaldirektør. Og de havde sammen et projekt. Det var en forvaltning i en kommune, der var blevet meget, man kan kalde det sådan traditionelt drevet, og man havde sat en stor ære i at ikke bruge borgernes penge unødigt. Men det betød også, at der var en lang række områder, som man ikke nødvendigvis havde moderniseret i det omfang, som den her nye ledelse havde lyst til. Eller behov for. Ja. Og så samtidig så var man faktisk meget ydmyg over for opgaven, og henvendte sig til os jo, og bad om, at vi gav et bud på, hvordan kunne man egentlig lave sådan en større undersøgelse, hvordan kunne man tilvejebringe sådan både et præcist, men også nuanceret beslutningsgrundlag til, hvordan skulle de egentlig drive deres forvaltning, deres kommune fremadrettet. For at blive, hvad skal man sige, hører jeg, nu tolker jeg lidt på det, men så må du sige, hvis det ikke er rigtigt, men for at blive lidt mere moderne og mere effektive, og måske mere i tråd med den opgave, de skal løse. Ja, de havde en lang række forestillinger om, at der var nogle områder, hvor de godt kunne være mere præcise i deres kerneopgaver. De godt kunne styrke organisationen, dialogen med borgerne og sådan. Så det var deres arbejdshypotese i virkeligheden, kan man sige. Ikke? Ja. Og de ville så ikke handle på mavefornemmelser alene, kan jeg høre. Det ville de på ingen måde. Nej. Det ville de på ingen måde gøre. Nej. Så sammen så designede vi så faktisk et projekt, der fik sådan en overskrift af at være sådan et 360-graders service-check. Helt omkring. Ja, det var, og de havde faktisk modet, hvilket jeg synes virkelig skal komme dem til stor ros, at de havde modet også til at ville i dialog med borgerne. Okay. Så borgerinddragelse på en vis. Det handlede i den grad om borgerinddragelse, fordi det er jo det hele den offentlige sektor er der for. Det er jo for at jo servicere borgerne, servicere vores andre, og være optaget af, hvad er det for velfærdsydelser, som er de efterspurgte, og som er de rigtige. Men jeg tænkte, det med borgerinddragelse, der gør jo 1000 forskellige meninger og holdninger til en hel masse, og det kan man vel aldrig nogensinde efterleve. Og det var der. Nej, det var det, jeg tænkte. Det var der, man var som udgangspunkt nysgerrig på det. Ja, okay. Og sige, hvad er det for et billede, som borgerne har af vores kommune? Ja. Hvad er det for et billede, de har af det, vi tilbyder dem? Hvad er man tilfredse? Hvad får man nok af, havde jeg sagt? Hvad er de rette ydelser? Hvad kunne man efterspørge? Og må jeg lige spørge til, for det der billede, som så kommer retur for borgerne, holdt man det så op imod noget, altså det eksisterende, eller mod et ønske, eller var der benchmark op med noget? Ja, man kan sige, i og med, at det var 360 grader, og det var et stort projekt, fordi på den ene side var det jo borgerperspektivet, altså hvad er borgernes forventninger til os som kommune? Ja. Og det andet perspektiv, det var politikerne. Ja. Hvad er politikernes oplevelse af at være politisk ledelse i en organisation? Hvordan er deres samspil? Fordi og de er jo i den grad i en kommune meget, meget tæt på borgerne, og de er også tæt på selvfølgelig forvaltningen. Ja. Og så inde i organisationen, så var man meget optaget af at sige, hvad er det for et handlerum, vi giver vores medarbejdere? Hvad er det for et ledelsesrum, som lederne har?
Så det var så det var hele det der, det var hele perspektivet med at komme vejen rundt. Og den måde, vi tilgik det på, det var, at vi sagde, jamen vi bliver nødt til at blive klogere på, hvad er det, vi skal spørge om. Ja. Så i forhold til borgerperspektivet, der gjorde vi det, at vi nedsatte 5 fokusgrupper, som vi definerede ud fra sådan 5 områder af et liv, en livscyklus igennem en kommune. Simpelthen livsstadier. Simpelthen. Så vi havde de unge, spændende. Som var der 16-18 år, og som jo går i skole, og som bruger fritidsaktiviteterne og sådan. Og som har et behov, eller nogle andre behov, end du og jeg. For eksempel. Og så var den næste del af rejsen, det var så de unge børneforældre. Ja. Og så var der de lidt ældre børneforældre, og så var der hvor børnene var flyttet hjemmefra, og så var der seniorerne. Så var der seniorerne. Sådan 5 målgrupper, kan man sige, hvis man sådan. Og dem havde vi så nogle gode samtaler med, for at finde ud af, hvad skal vi spørge om? Hvad er de optaget af? Og så brugte vi, hvad kan man sige, det datamateriale, vi fik der, det brugte vi så til at formulere de bredere spørgeskemaundersøgelser, der jo gik ud til samtlige borgere. Til samtlige borgere over 18 år i kommunen. Samtlige borgere fik i deres e-boks, og de, der ikke havde e-boks, fik faktisk med brev en henvendelse. Hold da op. Ja. Så alle borgere blev hørt, kvalificeret på baggrund af fokusgrupper, hvor man havde samlet data ind, og så havde man rubriceret det, og sat det op i et undersøgende spørgeskema. Og vi fik faktisk omkring 15% svar-retur, hvilket er stort i forhold til den type opdagelse. Meget imponerende. Så der var en stor interesse og bevågenhed. Det var der. I kommunen. Det var der faktisk, ja. Og så samtidig så gjorde vi det samme med ledere og medarbejdere. Ja. Altså vi havde nogle fokusgrupper med dem, finde ud af, hvad er det, der er, hvad de er optaget af. Altså samme model i virkeligheden. Samme model egentlig. Men man kan sige, primært i forhold til ledere og medarbejdere, der havde det også det formål, at vi også ligesom hele tiden ville tjekke ind i forhold til dem, så at egentlig rejsen, der skulle vise, at der er noget nyt på vej, at den starter vi egentlig allerede, da projektet begynder. Ja. Så vi forbereder organisationen, dens ledere og medarbejdere på, at der er nogle forandringer på vej. Ja, ved at inddrage dem og involvere dem i dialog, i fokusgrupper, og så kan jeg næsten regne ud efterfølgende også at lave noget kvantitativt, altså nogle spørgeskemaundersøgelser blandt det gjorde vi også. Ledere og medarbejdere. Ja, lederne fik et, og medarbejderne fik som en del af, så på forskellige af deres niveauer. trivselsundersøgelse. Ja. Og så kvitterede vi jo også løbende i processen med at komme tilbage og sige, hvad er det for nogle ting, vi har fundet ud af? Ja. Ikke konkluderende, men alligevel, hvad er det for nogle billeder, der tegner sig? Så nogle check-in, eller hvad man nu skal kalde det, så man løbende i virkeligheden sørger for, at organisationen fornemmer og oplever, at der er en progression, og at der sker noget bevægelser, og føler, at de er med, kan man sige, i processen. De er med, og de kan se sig selv i det, men også, at de forbereder sig. Det gør de jo individuelt, og det gør de jo i mindre grupper i organisationen på. Hvad er det for nogle temaer, som vi er optaget af? Hvad er det for temaer, vi hører de andre medarbejdere, eller vi hører lederne er optaget af? Den metode her, som du nu beskriver, vil du anbefale, at man gør brug af den? Var det gavnligt og effektivt og hjælpsomt for organisationen? Jamen det vil jeg altid, fordi jeg tænker, det er vores erfaringer, at det er bedre, at vi allerede begynder at træne de der forandringsmuskler, når vi går i gang. Fordi det er allerede der forandringen begynder. Og erfaringsmæssigt, så har vi meget, meget mere medspil. Ja. Fordi at forandringerne kommer ikke som chok, som overraskelser. Nej. Fordi i forvejen er mange typer forandringer, kan også være udfordrende for organisationer. Fordi det har en følelse af, at jeg stadigvæk er en del af organisationen. Føler jeg mig kompetent til det? Kan jeg se mig selv i det? Så vi besøger sådan set løbende og ligesom tjekke ind på de spørgsmål. Ja, så det er sådan løbende afstemme, pushback på den ene eller den anden vej, kan man sige. Sådan løbende involvering. Ja, og tager medarbejdernes helt forståelige reaktioner på forandring, tager det alvorligt, og tager det i hånden igen processen. Så når der er nogen, der siger, nej, det synes jeg godt nok er tåbeligt, det I har gang i det, eller det kan vi da slet ikke gøre hos os, eller hvad det er, så gå ind i det, lytte på det, tale om det, få nye perspektiver på det. Ja. Plus det rum, vi er i, der er jo også kolleger, der er med til at oversætte, som siger, jeg forstår godt dit perspektiv, men jeg tænker det faktisk sådan, okay, det er sådan, du tænker det. Altså, så man kan sige, at organisationen tilbyder også hele tiden veje at gå sammen. Så det bliver forankret i virkeligheden, og det er sådan en løbende proces. Præcis.
Så resultatet blev, at vi får et voldsomt datamateriale ind. Ja, det er klart. Og det er jo vores opgave, vores ædle opgave her, at kunne stille meget skarpt på det. Og det gør vi jo så i dels at levere en rapport tilbage, en hovedrapport og en lang række bilag. Ja. Og hovedrapporten peger så på 5 indsatsområder, som vi anbefaler, at organisationen arbejder videre med. Ja, så et meget grundigt stykke forarbejde før direktionen, i det her tilfælde en kommunal direktion, og i virkeligheden kan man også sige kommunalbestyrelsen, inden de skulle træffe nogle beslutninger om at igangsætte nogle nye handlinger, lavede man et enormt grundigt stykke forarbejde, hvor man inddrog både borgere, kommunalbestyrelse, ledelse og medarbejdere. I sidste ende så samlede man alt data sammen til nogle konkrete markedterninger, kan man vel næsten sige, med 5 konkrete anbefalinger til, hvad bør man gøre og gribe i her. Ja. Og så kunne man på den baggrund træffe beslutninger kvalificeret i forhold til at sige, i hvad retning skal vi nu gå, og hvordan ønsker vi at gøre det, og i hvilket tempi, og så fandt man ud af at organisere det, og dermed kunne man iværksætte en proces til det bedre. Og det var det, der var målet. Plus det, der faktisk også er interessant, det er, at nedenunder, vi kommer med nogle anbefalinger, som man har taget til efterretning, og den første handlede om at egentlig ændre organisationen, således at den gav bedre, den havde mere fokus på borgerne som hele mennesker, og ikke bare så dem som nogle mere CPR-nummer. Eller sådan nogle farvespecifikke ting. Altså, fordi det vi jo oplevede, det var, at der var mange problematikker, som jo både handlede om, at ens barn var i fritidshjemmet og i skolen, og måske også var i et andet sted. Så det her med, at man ser de hele borgere. Ja. Så hele den der måde at tænke organisationen på var en del af det, og som jo også internt skulle skabe en anden form for samspil i organisationen. I den samlede organisation. Præcis. Så det kommer også til at handle meget om, hvordan er det, vi styrker en samspillende kultur, en samarbejdende kultur, og ikke laver for rigide grænser, men alligevel, og ved siden af det jo får endnu stærkere fokus på kerneopgaverne. Ja. Og det er jo vel i bund og grund det handlede om. Ja. Og så sideeffekten var, at det her enorme datamateriale, det kunne lederne ude i de forskellige fagprofessionelle områder og medarbejderne og de enkelte teams, det kunne de jo dykke ned i for at se, hvad er egentlig de særlige, signifikante data på vores område. Hvordan kan vi bruge det efterfølgende til at arbejde meget mere i dybden med forskellige typer af forandringer. Og så ydermere var der andet interessant det skal vi have med. Perspektiv, og det var, at vi lavede nogle sammenligninger. Vi lavede nogle sammenligninger, der var det jo interessant, at hvis vi kiggede på tilfredsheden med forvaltningen, med kommunen og sådan noget, så var lederne de mest tilfredse. De tænkte, at vi gør det rigtig, rigtig godt. Medarbejderne tænkte mere balanceret, vi gør det godt nogle gange, og andre gange gør vi det ikke helt så godt. Og borgerne sagde, der er altså også nogle områder, hvor vi ikke gør det så godt. Så det var også med til at afstille de forskellige perspektiver. Ja, meget interessant. Så der var sådan nogle eye-openers i det, kan man sige, som man kunne bruge i den efterfølgende. Det var der i høj grad. Men forudsætningen for at træffe gode og fornuftige og velovervejede beslutninger kan handle om at have et godt datagrundlag. Og i det her tilfælde har Peter fortalt om, hvordan vi i den her organisation kom 360 grader omkring i forhold til alle de vigtige interessenter. De bidrog, og vi lagde anbefalinger til rette, og så skulle man selvfølgelig selv træffe beslutninger om at gå videre. Har du lyst til at høre nærmere om det, så tag fat i os. Peter kan du finde på vores hjemmeside med hans kontaktoplysninger, og I er altid velkommen til at række ud. Tak fordi I så med, og tak fordi du kom forbi. Tak selv.